Brandvæsenet rykkede onsdag ved spistid ud til en ejendom på Solgårdsvej i Skodsborg på en melding om røg fra en lejlighed. Det kunne dog hurtigt konstateres, at der var tale om en glemt gryde på et komfur, som havde udviklet en del røg i lejligheden. Beboeren var under madlavningen faldet i søvn på sofaen og vågnede så op til en røgfyldt lejlighed, efter brandvæsenet blev alarmeret. Heldigvis kom beboeren ikke noget til, ligesom der kun skete mindre røgskader på lejligheden.